Jeg har den ære at sige, at det er Susevold. Jeg skulle lige... Jamen, det er da fuldstændig overvældende. Først vil jeg sige, at jeg er meget, meget glad for, at jeg ikke skal ligge under stenen der. Men når jeg kan se hunden heroppefra, det synes jeg er stort og glædeligt. Og så vil jeg sige tusind tak til fru Kronborg, fordi det er jo bare helt fantastisk at få en sten på Frederiksberg lige. Det er jo helt vildt. Og så vil jeg starte med at sige tak, ligesom alle de andre, for at sige tak til Frederiksbergfonden, for det er jo utrolig flot at holde sådan en tradition ved lige. Og så Johnny. Det var en god idé. Hvor er du? Der. Og så vil jeg sige fra mig selv, at det betyder fantastisk meget. Der er en ting, jeg er meget, meget lykkelig over, og det er, at det ikke er specialister, der har valgt, hvem der skulle have den her sten. Men det er publikum. Det er mine læsere måske. Jeg kunne forestille mig, at det var dem, fordi jeg har jo ikke spillet på teater i rigtig lang tid. Jeg har skrevet et par bøger, og den sidste bog, Bevægelse, har jo så fået mig til at bevæge mig herop. Og det er jeg meget bevæget over. Jeg synes jo, det er vidunderligt, at det foregår netop på Frederiksberg, fordi Bent Meiding, min mand, han var jo mange år direktør for det, der hed Ungdommens Teater i sin tid. Så kom det til at hedde Betsy Nansen Teater, og det er jo et af byens bedste teater overhovedet. Jeg har debuteret på Riddersalen, jeg har været gået på elevskole på Det Nye Teater, jeg har boet på Frederiksberg i 50 år, så jeg er jo altså frederiksberger i mit hjerte. Det har været helt fantastisk at få lov til at bo her og være her. Det er et vidunderligt sted. Og hvis ikke mit hus havde været så stort, så Bent og jeg ville løbe frem og tilbage og ikke kunne finde hinanden, så havde jeg været her endnu. Jeg vil bare sige rigtig, rigtig mange tak. Jeg er bare så glad. Ja, så er der en ny dag her. Hvor mange år er det siden, du startede det her? Det er 22 år siden, at jeg fik ideen og fik Mads Lebæk med på den i Frederiksberg Kommune. Så det er jo en tradition, der er blevet større og større og større. Jeg havde jo aldrig forestillet mig det her. Aldrig nogensinde. Men hvordan startede det? Jamen det startede ved, at jeg synes jo, at der var tre teater for enden af Frederiksberg Allé. Det måtte jo være unikt. Og jeg har jo altid brændt for de gamle skuespillere. Kjeller, Dirker og de der, ikke? Og ja, så synes jeg, at vi skulle prøve at lave sådan en karikaturtegning. Og ikke en stjerne, som vi ser Hollywood Boulevard. Så ja, det var sådan, jeg fik ideen. Og så skulle jeg jo sælge den til Frederiksberg Kommune, ikke? Om at få det der ned, ikke? Så, og det lykkedes jo. Så er det 16 fliser, eller hvor mange? Det er 17 i dag, ikke? Nej, det er 22. gang. Så det er et hver år, simpelthen. Jeg synes nemlig, det var et år, hvor vi sprang over, men det passer ikke. Nej, det er den 22. gang, vi lægger en flise ned i år. Så. Og er det sådan kvote med herrer og damer? Er det lige, er der ligestilling her? Ja, normalt så prøver vi på at få enten 5-5 eller 6-4. Det er jo svært, fordi det skal jo også være skuespillere, der har gjort noget. Man kan jo ikke bare sidde og vægte og sige, at der skal være ligevægt. Ikke? Men altså, nu i år, der har vi jo ramt lige mange. Ikke? Så tænker I på det? Jamen, altså, det, man tænker man da lidt på, hvordan det skal være. Der er jo en ligefordeling, ikke? Ja. Er du med i komiteen til at udvælge? Ja, der sidder... Jeg sidder der, Frederiksbergfonden sidder der, og fru Kronborg sidder der, og Rikke fra Alhambra Museum og Frederiksbergblad. Det er os, der vælger det ud. Men det er jo ikke os. Det er jo stadigvæk Danmarks befolkning, som vælger, hvem der skal vinde, ikke? Nu har jeg lige snakket med nogle mennesker, og vi talte jo om, at man burde se lidt på alderen med dem, man vælger, fordi dem, der er 80, som jeg ved, hovedpersonen er i dag, så... Det må du... Nå ja, det kommer. Det kommer ja, ikke ud nu. Nej, hvor hele. Nej, så er du ikke så mange år, ikke? Og altså igen kan man sige, til at kunne få en flise. Men sådan kan man jo ikke gøre det op. Det er jo noget med at lave en præstation, ikke? Altså, så kan vi jo blive ved, så bliver det jo kun ældre, jo.
Det her er valgt ud fra nogle præstationer, det at lave, og hvad der har været godt og sådan noget. Så der er jo lidt blandet, det kan du jo se. Gita Nørreby og Bodil Utzon gik desværre bort året efter. Hun fik den, men hun fik den. Så det er blandet. Det kan man ikke... Silas Holst fik den, ikke? Altså, de får det ud fra deres præstationer. Og så har du spenderbukserne på, fordi du giver jo gratis øl til folk. Nej, det gør jeg ikke. Det gør Christian og Jakob på promenaden. Det kan godt være, at jeg var på promenaden i 20 år og gav øl i 20 år, men nu er det promenaden, som er sponsor på øl og vin. Men de har bare ført din idé videre, ikke? Det har de. Det er nogle rigtig gode gutter, som jeg kender privat, så der har ikke været noget. Jeg har hverken skulle tjekke og bede om det eller noget. De har bare frit kommet med det samme og sagt, at det vil de gerne støtte. Hvad, sådan om 20 år, regner du sig selv med at få en flise? Det kunne da have været dejligt, men altså, så kan du spørge, om jeg er skuespiller eller hvad. Jeg har i hvert fald kunne sælge det her, så lidt skuespiller er man vel, ikke? Nej, det bliver vel min datter, der skal køre min tradition videre, men jeg tror, det skal jo aldrig slutte, jo. Men hvad, så skal det altså helt op ad alléen og tilbage igen? Tilbage igen. Jamen, det var jo det var 100 år, jo. Jeg bor selv 100 meter den vej, og nu afslørede Martin og Johnny, hvad jeg laver. Og ja, det vil sige, at jeg arbejder 100 meter den anden vej, cirka. Så jeg har fornøjelsen af at spacere her op og ned af Frederiksberg Allé til daglig. Og det er en strækning, jeg personligt holder utrolig meget af. Man kan ikke undgå, at når man går her, så får man sådan en helt særlig følelse, den helt særlige frederiksbergske stemning. Jeg tror, at Frederiksberg Allé på mange måder får det allerbedste frem i os. For der er mange ting, der spiller ind. Det er træerne, det er de brede fortove. Her går vi ikke, her spacerer vi. Er det ikke rigtigt? De smukke ejendomme, de smukke facader, de klassiske forretninger, gode restaurationer, og så ikke mindst teatrene. Og så er det selvfølgelig også de helt karakteristiske sten, som ligger her nu faktisk et godt stykke væk fra promenaden. Frederiksbergs Walk of Fame. Stenene er med til at sætte stemningen og give vores allé endnu mere karakter. Som en hyldest til kulturen, og som en hyldest til kunsten. Og så ikke mindst til alle de mange store personligheder og kunstnere, som har beriget og altid vil berige vores liv. På mange måder rummer teaterfliserne her på Frederiksberg Allé det hele. Det er vores fortid, det er vores nutid, og det er vores fremtid. Stenene, de fortæller os en historie om vores by og om fællesskabet. For denne årlange hyldest har altid været og er fortsat et samarbejde mellem en masse aktører og med borgerne, alle jer, alle os, som de endelige beslutningstagere. Så derfor vil jeg gerne på byens vegne sige en stor tak til alle jer, der er dukket op i dag og alle jer, der har afgivet jeres stemme. Og ikke mindst tak til Frederiksbergfonden, Martin, tak til Frederiksberg Bladet. Tak til Johnny som ildsjæl og tidligere restauratør her på alléen. Og tak til alle jer, som er kommet. Og ikke mindst en helt særlig tak til fru Birgit Kronborg, som nok en gang vælger med privat initiativ at støtte op om det her helt særlige arrangement. Skal vi ikke give en hånd til fru Birgit Kronborg? Hvem har du stemt på? Susse. Det har jeg også. Godt.
Og tror du, hun vinder? Ja, det får vi se. Hun skal vinde. Hun skal vinde? Ja. Hvorfor synes du det? Fordi hun er en pragtfuld skuespillerinde. Og hun gør også nogle andre ting til den ene forskning og sådan ting. Nej, hun er så dejlig. Jeg har stemt på hende, fordi jeg synes, man skal gå op og tage dem, der er lidt aldrende. Fordi det har jeg også. Har ikke så mange år til at kunne... Jamen, det er jeg også enig med dig i. Det er jeg også sandelig enig med dig i. Sådan tænkte jeg det slet ikke. Fordi for mig er hun ikke aldrende, fordi det føler jeg heller ikke selv. Altså, er det 82 eller det? Det er jo det, hun er. Og det er jo så vidunderligt. Sådan ser hun slet ikke ud. Så er der lidt Frederiksberg over hende også. Hvad siger du? Der var lidt Frederiksberg, hun har boet mange år på Frederiksberg. Og så en lille matadorpræmie, sker der jo heller ikke noget ved. Nej, men er det ikke noget med, at hun er barnefødt på Frederiksberg? Nemlig. Hendes mor gik ture heroppe, kan jeg huske. Ja, ja, ja. Så det gør ikke noget, hvis den flotte pige, hun vinder. Hun har, de unge har chancen. Ja, det er jo det. Hun har 80 år, og hun har haft et godt liv. Og med mange facetter. Jeg er fuldstændig enig. Altid positiv. Altid lige godt livssyn, og ikke noget med at altid frisk og frække. Men nu er hun også en formand for kræftens... AIDS er det, ja. Så hun har jo nogle andre gode sider. Ja, det er fint. Hun har et godt livssyn. Ja. Jeg glæder mig igen i år, for det er jo det var eneste år, vi glæder os meget til det der. Ja. På Frederiksberg, hvor altså, venner af dem, der kommer... hvert år, altså dem, der bor på Frederiksberg, de glæder sig til det her arrangement. Selvfølgelig. Hvad er det, jazz, du skal synge? Ja, med vores dejlige trio, Justin Time. Just that old sweet song keeps Georgia on my mind. Jeg kan jo kun være glad i dag over, at du fik den fine flise her. Tusind tak. Jeg er sandelig også glad, kan jeg love dig. Jeg synes, det bedste ved at få denne her flise, det er, at dem, der har stemt på en, det er ikke elitære litterater eller teaterkritikere, men det er den ganske almindelige befolkning. Det vil sige, det er det publikum, jeg spiller for, det er de læsere, jeg spiller for. Det synes jeg er det allermest fantastisk. Og jeg kunne jo høre på bifaldet derhenne, at folk virkelig synes, at det kom det rigtige sted i år. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes, det er stort og flot, og jeg vil glæde mig rigtig meget over det. Nu har jeg jo talt med Johnny her, før vi startede, og jeg spurgte ham, hvor mange fliser, der skulle lægges ned igennem årene. Og han svarede mig, at han håbede, at hans datter ville overtage det, således at hele Frederiksberg kunne blive fyldt med fliser, både op og ned. Ja. Hvad siger du så? Jeg synes, det er en god idé. Også fordi man mærker jo, når man kommer herud på Frederiksberg, det er mit gamle område, som jeg jo elsker så højt, så mærker man jo den der glæde og det sammenhold, der er. Nu sker der noget, der er musik, og solen skinner, og hvem skal nu have den der sten i år? Så jeg synes, det er en fantastisk tradition. Men når man bor på Frederiksberg og går på Frederiksberg i sin gode, så ser man jo, at folk er meget interesserede i at gå og kigge på fliserne og synes, det er spændende. Men det er det også. Det er det også, hvis man aldrig har været her før. Så er det sjovt at se, der er en, og kunne vi have været flere. Ja. Og så kan jeg jo høre på folk, der siger, det var godt, han fik det, eller hun fik det. Altså, det er jo sjovt, fordi folk har en mening. Og jeg er helt sikker på, at folk var meget glade i år for, at det blev dig. Nå, det er glad for, jer. Jeg var i hvert fald utroligt overrasket, glad, og ja, solen skinner indeni.